Sidder Alfa i gyngen i farmors kolonihavehus. Og her kan vi se farmors dejlige kolonihave. Rigtig rart herude. Hernede bagved løber der en stor å. Den kan vi lige gå ned og kigge på. Her sidder Alfa så. Og farmor har en nabo, som er rigtig god til blomster. Nu kan vi lige prøve at kigge ind i naboens have her. Der kan vi lige se farmor komme ud af sit hus.